Randi, da du gik, kan du beskrive, hvordan det så ud inde i det der? Jamen, som de også fortæller, så havde man en eller anden form for en tomhed, men alligevel så var jeg meget, meget lettet. Der gik ikke mange timer, før jeg følte, at mit hjerte havde det meget bedre. Jeg blev hentet af min moster og kørt ned til familien og så ned til Momse. Og havde en uges tid hos dem til at starte med. Utroligt nok, så havde jeg ikke den der følelse af savn, som jeg havde frygtet, jeg måske ville have. Jeg havde det faktisk rigtig godt, og kunne mærke efter meget ganske få timer, at det her det var det rigtige at gøre. Du havde så også fået lavet et statement på din arm for ligesom at understrege det her, inden vi siger farvel til jer. Kan vi lige få lov til at se, hvad der står på din underarm?